Ja, det er news time, og i dag er spørgsmålet, hvad postmodernisme overhovedet er. Vi har inviteret 2 gæster til i dag, og de vil gerne forklare lidt nærmere på spørgsmålet. Ja, hvad er postmodernisme overhovedet? Postmodernisme, det kan allerbedst forklares som, hvis man kigger på internettet for eksempel. Det er et uendeligt univers, som ikke kan være større eller slutpunkt. Og alle mennesker i hele verden kan gå ind og ændre, eller gøre, hvad de nu har lyst til. Man kan jo kigge på fabrikker. De laver deres produkt, men de er stadig afhængige af andre fabrikker. For de skal jo kunne reklamere for det, og medierne, de skal som det tv og så videre, så videre. Så man kan sige, at alting er afhængigt af hinanden. Okay, tak til dig. Er der også noget at sige om postmodernisme? Ja, postmodernismen den er startet her i Norden i 1980, og inden for det litterære, så har det meget med ironi og parodi at gøre, og idéerne de tages fra massemedierne og fra populær kultur. Og mennesket, det former sig efter omgivelserne, så vi er ligesom en kameleon, som vi også beskriver som i postmodernismen. Og så skal det sige, at postmodernismen, det er det, der kommer efter modernismen, for posten sidder efter, så det er efter modernismen. Okay, tak til jer 2. Vi holder lige en lille pause, og bagefter går vi videre med et gammelt klip fra 1978, hvor der egentlig gerne vil tale lidt nærmere på livets hastighed.